Goddag. Okay. Sig mig engang, er det ikke svært at køre med sådan en bivogn? Nej, det er kun vansag. Er det det? Ja. Ja, den ser jo dejlig ud. Ja, ikke? Ja. Vil I ind og se den? Ja, tak. Det vil jeg gerne. Sid ned. Tak. Nu skal I se, hvor godt det er indrettet. De to sofaer, de kan laves om til en dobbeltseng. Så har vi bagage under sæderne. Og har vi klædeskabet. Åh, det er jo glimrende. Ja, jeg synes, det er den bedste måde at holde ferie på. Og så skal I se. Køkkenet. Ja, stort. Med indbygget køleskab. Ja, det ser jo godt ud. Skal vi dele to øller? Åh, bare en tak, bare en. Sig mig engang, skal der noget særligt kørekort til sådan en fyr her? Nej, kun det normale. Nej, nej. Ja. Deres familie. Vi kun to. Nå, kun to. Kun to, ja. Ja, for min kone og jeg, vi har tit tænkt på, at det må jo også være ideelt. Ja, sådan gjorde den. Tak for det. Tak. Tak. Tak, tak. Vil de have en brochure?